Altså, der sker jo det, at der ligger en tegnestift på hans bord. Og så med bagcover, så klasker han sin telefon ned i. Helt uviden om, hvad der kommer til at ske. Og det rammer jo så igennem hans cover og ind i hans batteri. Og så tager jeg batteriet ud og går op på kontoret. Og det er så der, selvom den er pillet fra telefonen, at den eksploderer.